Jeg vil gerne prøve at vise, hvordan man kan løse et integrale ved at dele den op i en masse striber eller brædder for den sags skyld. Og det integrale, jeg gerne vil have, at vi prøver at se på, det er den her, gående fra 1 op til 3. Og den funktion, vi skal se på, det er x integreret med hensyn til dx. Så vi skal nu finde ud af, hvad værdien af det her integrale er. Og først så vil jeg lige prøve at skitsere funktionen, hvordan den ser ud. Ligger her. Så har vi en funktion her, der hedder x. Den kører bare lige op her. Så vi har y lige med x her. Så har vi et interval, der starter ved 1 op til 3. Og så det, vi er interesseret i, det er at bestemme, hvad arealet af det område, der ligger hernede. Så langt, så godt. Og den måde, vi gerne vil gøre det her på, det er ved at dele det op i nogle brædder, og så hjemme arealet af det her bræt, og så et nyt bræt, og et nyt bræt, og så videre. Og så lægge arealet alle de her brædder sammen. Og når vi først har gjort det, så vi vil gerne have lavet et udtryk, hvor vi kan sige, at vi har n brædder at gøre godt med her. Og når vi har styr på det, så lader vi n gå mod uendelig, fordi så får vi uendelig mange små, tynde brædder, og så den fejl, der bliver lavet her, den bliver ubetydelig. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan gøre det. Det første, vi skal have styr på her, det er nogle x-værdier, der kommer til at ligge her undervejs. Og dem vil jeg gerne kalde for x0, som skal være den værdi, der ligger hernede i den ene ende. Altså ved bunden af vores interval, og det er her ved x lige 1, det er vores nedre grænse. Så har jeg xn, så starten af det endte bræt, eller slut, ja, starten af det endte bræt, det bliver egentlig slutningen af det endte bræt, må det så egentlig blive her, den skal være 3, og vi vil gerne have, at den her xi, hvis vi kan kalde det sådan, xi, at det har en formel på den her måde med en eller anden konstant gange a, gange det nummer bræt, vi er ved at se på, plus en eller anden konstant b. Så hvis vi har to brædder, vi skal have sat op her, så har vi x0, der var den ene grænse, så der hvor det er det 0. bræt, hvor det slutter, der hvor det første bræt slutter, det bliver så 2, og så har vi x2, der er vores øvre grænse, altså ved to brædder, det skal så være ved 3. Så de her værdier, de bliver jævnt fordelt. Har vi flere brædder, har vi selvfølgelig flere værdier. Godt. Så det, vi vil prøve at få styr på her, det er, hvad skal a være, og hvad skal b være, når vi har n striber, eller brædder, eller hvad vi vælger at kalde det. Så langt, så godt. Vi har den nedergrænse her, hvor i er 0, så der, den giver vores b-værdi, og den øvre grænse, så skal vi sørge for, at vi får bredden af intervallet til at stemme, når vi ganger med i, eller hvor vi ganger med n. Det vil sige, at a, det skal være vores længde af intervallet, altså 3 minus 1 delt med n, og b, det skal være vores nedergrænse på intervallet, altså et tal her. Så det vi når frem til, det er, at vores xi-værdier, vi kommer til at bruge, skal have den her formel. Det hedder 2 delt med n gange med i plus 1. Så det her udtryk skal vi bruge fremadrettet. Og så det vi vil gøre her med integralet, det er at approximere det ved at sige, at integralet, det er givet fra 1 til 3x med hensyn til dx. Og lige nu der kalder jeg bare x for f af x, for at gøre det lidt tydeligere, hvad der egentlig kommer til at ske her bagefter. Havde det været en anden funktion, så havde jeg også kaldt den f af x herovre. Så det jeg gerne vil gøre nu, det er at beregne arealet af hver enkelt bræt, og så lægge dem sammen. Og der skal vi tælle fra bræt nummer 1, i lige 1, op til bræt nummer n. Og så skal vi til dels have taget højden af brætten med, højden af brættet. Det er funktionsværdien anvendt på xi,
Og så skal vi i gang med bredden. Og bredden af brættet, det er hvor langt der er fra en x-værdi til den næste, altså fra x0 til x1. Og det er den her størrelse a, fordi det er bredden på de enkelte brædder. Så det her var den her 3 minus 2, altså 2 delt med n i det her tilfælde, så 2 delt med n. Så nu har vi to forskellige værdier, og så skal jeg sige, at det her det gælder kun sådan cirka lige med. Fordi vi prøver at approximere værdien af integralet ved at dele den op i et endeligt antal stykker. Der er også nogen, der giver den her værdi et navn, kalder den Sn, og siger, jamen approximationen, når vi har brugt approximationen af integralet, når vi har brugt n brædder, det er værdien Sn. Og så bagefter så skal vi se, om den her kan hvordan den opfører sig, når n bliver stor. Vi mangler også at indsætte, jamen, hvad er vores funktion her, og det er så bare x, eller f af x er det samme som x, så jeg kan slette det her f af x. Så det vi har nu, det er den her Sn-funktion. Den er givet ved vores sum i lige med 1 op til og med n af xi gange med, og så havde vi 2 delt med n. Og så skal vi til at rykke om på det her for at se, jamen, hvad kan vi få det her til at give. 2 og n, det er konstanter, så dem kan vi hive ud foran. Og så har vi igen vores sum. Så nu bare går over xi. Og xi, der havde vi faktisk et udtryk for, hvordan det var relateret til i. Og det var den her 2 delt med n gange i plus b, eller plus 1 i det her tilfælde. Og alt det her rører ind i vores summation. Og så skal vi se, jamen, hvad kan vi ellers dele det her op i. Det er faktisk to summer, vi skal håndtere her. Den første, der kan vi hive 2n udenfor, så der får vi 4 delt med n i anden, gange med summen af i, fra i lige 1 op til n, plus. Og så den anden, der havde vi stadigvæk den her 2 delt med n, så har vi et 1-tal inde i summen, så der er ikke noget, vi kan hive ud. Man sætter væk fra i lige 1 op til n. Og så skal jeg se, om der er nogle af dem her, vi kan skrive simplere. Og nu kommer jeg med en påstand. Og det er, at den her sum, den kan skrives som n gange med n plus 1 delt med 2. Og hvis man lige vil overbevise sig om, at det bare sådan nogenlunde giver mening, så kan man prøve at se på, jamen hvis vi nu har 1 plus 2 plus 3 plus 4, så det øverste tal, vi har her, det er det, vi kalder n. Så altså n er lige 4. Lægger vi alle de her tal sammen, så har vi 1 plus 2, det er 3, plus 3, det er 6, plus 4, det er 10. Og det kan vi også finde ved at sige n, eller 4 gange 4 plus 1, delt med 2. Så ender vi med at have 4 gange 5 delt med 2, altså det er 10. Så i hvert fald i det her tilfælde holder formlen også, og jeg ved også, at den holder helt generelt. Så det næste led herover det er noget med 2 delt med n, ganget med. Og så har vi summen herover af et 1-tal, og så nu er vi nede på et spørgsmål om, hvor mange gange lægger vi det her 1-tal sammen. Det gør vi n gange, så der kommer et n på her. Og så kan vi se, om vi kan forsimple det her længere ned. Så vi har noget med 4 delt med n i anden gange med n. Der er i hvert fald et n, der kan gå ud begge steder. Så vi har 4, og så deler vi også med 2. Så vi har to tal her gange med n plus 1 delt med n, fordi det var kun det ene n, vi slap af med hernede. Plus, og så havde vi 2 delt med n gange med n. Så det giver bare to tal. Så det er vores udtryk for den her størrelse Sn. Det vi så er interesseret i at gøre, det er at sige, at arealet er lige med grænseværdien for n gående mod uendelig. Altså vi laver uendelig tynde brædder.
den her størrelse S ind. Eller lad os bare skrive udtrykket ind. Det skulle ikke være x, men det skulle være n. Gående mod uendelig. Ja, den er 2 gange n plus 1 delt med n plus 2. I parentes omkring, så vi er sikre på, hvad det er, vi skal tage grænseværdien af. Og så skal vi vurdere, hvad går den her grænseværdi imod. Og hvis n går mod uendelig, så er n plus 1 cirka det samme som n. Det vil sige, at de her to del ender med at gå ud med hinanden. Så alt i alt så ender det her med at have en værdi på 2 gange den her brøk, der så bliver 1. Eller, ja, der bliver 1. Så vi får 2 plus 2, altså 4 som resultat her. Så lad os lige prøve at gå tilbage og se, om det stemmer med det, vi ville forvente, det her integral ville give. Det er tilbage her til. Vi har funktionsværdien her, der har en bredde på 2. Og så skal vi se, om vi kan finde ud af, hvad er gennemsnitsværdien af funktionen i det her område. Og der kan jeg tage funktionsværdien her i midten. Her, måske lidt lettere at se med den her farve. Og så prøve at aflæse jamen, ude på y-aksen, hvor vi er henne her. Og i midten af en tabel, der er x lige 2. Og da y er lige x, så må jeg også have et total herover. Så hvis vi ser på arealet af den her kasse, så er det præcis 4. Og det svarer også meget godt til arealet under kurven. Så det estimat, vi var nået frem til hernede ved at se på, ved at dele det op i en masse tynde brædder, og så derefter lægge arealet sammen med hver enkelt bræt, og lade antallet af brædder gå mod uendeligt, det giver det samme. Så logikken hænger sammen i den her del. Så på den her måde kan man også bestemme værdien af det integral på. I praksis synes jeg, det er ret bøvlet at gøre, og det er meget lettere at bruge nogle af de indbyggede, eller nogle af de integralregler, vi kommer til at kende og arbejde med substitutionsteknikken og ved, hvordan man finder en stamfunktion. Men i princippet kan man også gøre det på den her måde. Så nu har I også set det.